Når vi er færdige med det her arbejde, så får padderne nogle bedre og nogle flere vandhuller at yngle i. By og Havn er i gang med at give spidsnudet frø og store vandsalamander et bedre sted at bo her på Amager Fælled ved at grave flere vandhuller. Begge arter er internationalt beskyttet, og de yngler her i de små lavvandede huller her på Amager Fælled. Men nogle gange så tør vandhullerne ud for tidligt på året, og så får ynglen det svært ved at overleve, og det er det, vi gerne vil forbedre. Målet er at sikre naturen og åbne området for københavnerne. Det er en del af Københavns Kommunes 4-årige udviklingsplan for området. Planen er godkendt af Parkbordrådet og Det Grønne Råd i København. Samtidig med, at vi graver huller til padderne, så rydder vi også for ammunition. Fælleden var nemlig engang militært øvelsesterræn. Vi gør også klar til, at vi senere kan flytte den sjældne plante brændeskærm til et areal uden for By og Havns projektområde. Når de her vandhuller er gravet, så vil vi de næste år overvåge bestanden af padder for at sikre, at forbedringerne har haft den rigtige effekt.